her er Valdis julemappe. Så har jeg nummer 2 kort, som er livskraft. Så er der side 3 og 4 her. Her har jeg modertræet. Og ja, så her er der vogtersejlet. Og så har vi Valte her, der holder den her. Så det kort hedder bare Valte. Så har vi side 5 og 6. Så har jeg Tale her, som er nummer 7. Så har jeg Mikado, som er nummer 9. Og så har jeg ikke nummer 8, for den kan man kun få i BR. Og Mato har jeg heller ikke. Men jeg har nummer 10, som er venskabshelskeden. Så har jeg ikke nummer 12. Jeg kan ikke lige huske den her. Så nummer 13, den har jeg. Og støvlerne, som er søgerens støvler, den har jeg. Og den er sjældent. Den er faktisk okay sjældent, selvom den kun har 2 tegn. Så har jeg søgeren her. Så her har jeg side 9 og 10. Så er der en, der hedder Hulderen eller sådan noget. Den har jeg ikke. Den skulle være her i hvert fald. Så er der på side 10 Hugormekongen. Den er meget stor. Det er mit yndlingskort. Så er der 18, som er Omoden. Ja, det kan jeg ikke lide stil. Så er der Ole, som jeg ikke har. Den skulle også være lidt sjældent. Eller lidt meget sjældent. Så er der den usynlige pind. Den har jeg heldigvis. Den er på 11. Så er der nøde fløde skrive. Ej, det er simpelthen ikke, hvad der står. Nej, nu skal I se. Julegodtær eller sådan noget. Juleboller. Det var bare lige mig, der kom til at læse lidt forkert. Så er der 13 og 14. Så har jeg Anker her. Det er også et sjældent kort. Og det er også et sejligt, synes jeg. Så er der Ankers nødder. Den har jeg ikke. Den er sjældent. Det er kort 24. Så er der pengekassen på side 14. Den har jeg. Den er ikke sjældent. Så er der 27. Kort nummer 27. Det er julegave fra Anker. Og så er der også som er lidt sjovt. Så kan vi gå til næste. Så er der Holger Rasmussen. Det er en skøn navn, synes jeg. Og juledumpling, eller hvad den hedder. Og vi er på side 15 og 16. Så er der på 30, den har jeg ikke. Den er ikke så sjov. Så nu er jeg lige gået over på side 16, hvor jeg har kort 31 her. Den er også meget fin og sjældent. Så er der, nu glemte jeg helt at sige Geline. Så er der 32. Det er Gelines
33, det er et armbånd. Så nu er vi på side 17 og 18. Så har jeg 34, som er bæret eller sådan noget. Så kort 35, det har jeg ikke lige, den er lidt sjældent. Det er 3D-scanner. Så er der kort 36, det er, jeg ved ikke hvad det hedder. Så er der kort 37 på side 18, som er Jens. Og så er der også kort 38, som er den mystiske sten. Ej, jeg håber virkelig, at jeg kommer til at springe nogle kort over. Så er vi på side 19 og side kort 39. Det er med nu. Så er der juleforklæder, som jeg ikke har, og de er fra før, og det er sjældent. Så har jeg Karoline, hende har jeg, det er kort 41 på side 20. Og så er der honninghjerte, som er 42 på lidt sjovt. Så er der herremensen, som er kort 33, som er slet ikke sjældent. Det er lige her. Det er meget mærkeligt. Så er der Morten, som er 44 på side 21, og så er der herovre hvilke nogle kort, jeg har på side 22. Så har jeg Rita, som er kort 45. Så har jeg Rød, som krisen, sådan tilfælder. Og bare lige sådan, at man ved det, så på, nu kan jeg ikke engang lade det om, så her, så kan man